blevet talt rigtig meget på gader og stræder. Nu sidder vi hernede på banegården, der har folk også haft det som samtaleemne. Godmorgen og velkommen til jer to. Sascha Jo Andersen, og du er kosmetiker, eller hvad hedder det? Ja. Og Susanne Terkelsen, du er frisør. Og er der nogle steder, hvor man virkelig taler meget sammen, så er det jo steder som i jeres saloner. Sascha, der hvor du har din salon, eller der hvor du arbejder, det er meget tæt på der, hvor gerningsmanden blev skudt. I åbnede jeres salon mandag morgen. Hvordan var folks reaktion, når de kom ind? Fik den her terrorbegivenhed rigtig meget? Det gjorde den utrolig meget. Jeg åbnede klinikken op kl. 08, og der var faktisk næsten ingen mennesker på gaden. Men så stille og roligt løbet af dagen, så kom vi ind og var meget berørt. Og det var en stor samtale. Så det var et stort samtaleemne. Hvad med over hos frisøren? Det var tæt på Krudttønden, hvor Martin Nørgaard blev skudt. Var det også det store samtaleemne? Ja, det var det. Altså, det er forskelligt. Nogle har talt om det, andre måske synes, det er så frygteligt og sorgfuldt, at de har svært ved at tale om det. Men ja, det fylder selvfølgelig stadigvæk. Rigtig meget. Sascha, hvad har jeres kunder sagt? Fordi det er jo faktisk tæt på der, hvor gerningsmanden boede. Hvad har de sagt, de har været bange for, eller hvilke tanker? Altså, jeg var jo i Sverige, da det skete, og blev ringet op af min kollega, hvor vi havde drøftet, hvordan vi skulle håndtere den her sag i forhold til vores ansatte, som skulle møde op hver evig eneste dag ude på Nørrebro. Vi har mærket efter i form af, at vi havde det godt med at møde op. Selvfølgelig, hvis de ikke havde det godt, så skulle vi jo ikke møde op, så ville vi gerne finde fri. Men de har haft den her overskud også til at kunne møde for kunderne, som har brug for at tale om de her ting. Hvad har de sagt på det? Ja, de har for eksempel sagt, at de har børn, som vågner op af helikopter, som flyver ovenover deres hustage og kan ikke sove om natten. I fjernsynet er der konstant tale om terror, så det er jo klart, at de er rigtig bange, de her børn, også for at gå i skole.